Hej Michael, læn dig godt tilbage og nyd den her video. Hej. Bilag 1 lyder således: salg af varer til kunder på kredit. Det vil sige, at virksomheden sælger nogle varer til kunderne, som så får kredit, og det vil sige, at de må betale på et senere tidspunkt. Der har vi krediteret i varesalg, som I kan se her, og vi har debiteret den i tilgodehavende fra salg lige her. Det har vi gjort, fordi at varesalg, det er en aktiv konto. Det vil sige, at den forøges i debittiden og formindskes i kredittiden. Tilgodehavende salg er også en aktiv konto, og det vil sige, at den igen forøges i debittiden og formindskes i kredittiden. Bilag 2, det er køb af rengøringsmaterialer på kredit. Det vil sige, at virksomheden de køber nogle rengøringsmaterialer ind på deres lager, og så får de så kredit. Det vil sige, at virksomheden betaler deres leverandører osv. på et senere tidspunkt. Der har vi debiteret den i varelager, som I kan se her. Og vi har krediteret den i leverandør af varer og tjenesteydelser lige her. Vi har debiteret den i varelager, fordi at det er en aktiv konto. Det vil sige, at den forøges i debittiden og formindskes i kredittiden. Hernede, der har vi en passiv konto at gøre. Det vil sige, at passiv kontoen den forøges i kredittiden og formindskes i debittiden. Bilag 3, det er indbetalinger for kunder til kassekreditten. Det vil sige, at nogle af de kunder, som har fået kredit, de så betaler de penge, de ligesom skylder. Der har vi krediteret i tilgodehavende fra salg, som er den lige her. Og vi har debiteret i kassekreditten lige her. Vi har debiteret i kassekreditten, fordi at det er en passiv konto. Det vil sige, at kontoen den forøges i kredittiden og formindskes i debittiden. Grunden til, at det står i debittiden, det er fordi, at det er jo en gæld, og der bliver så betalt penge ind, så det vil sige, at gælden den bliver mindre. Og i tilgodehavende for salg, der er det en aktiv konto, vi har med at gøre, og den forøges i debittiden og formindskes i kredittiden. Bilag 6, det er en annonce i lokalavisen, som er betalt fra kassekreditten. Den har vi debiteret i salgsfremmende omkostninger, og vi har krediteret den hernede i kassekreditten. Vi har debiteret den herop, fordi at det er en omkostningskonto, fordi de bruger ligesom penge på den her annonce, derfor skal den debiteres. Og hernede i bunden, hvis jeg lige kan få pilen derned, sådan, så har vi krediteret den hernede, fordi det er en passiv konto. Det vil sige, at den forøges i kredittiden og formindskes i debittiden. Så har vi bilag 10. Det er hævet på kassekredit til privatforbrug. Det vil sige, at ejerne de har hævet nogle penge fra kassekreditten, som de så selv kan bruge, altså privatforbrug. Der har vi debiteret i privatforbrug her, og vi har krediteret i kassekreditten lige her. Vi har debiteret i privatforbrug, fordi det er sådan set en hjælpekonto, men den hører faktisk under egenkapitalskontoen, som er en passiv, men man kalder det bare en hjælpekonto. Hernede, der har vi krediteret den, fordi at det er en passiv konto, det vil sige, at den forøges i kredittiden og formindskes i debittiden, og den forøges over i kredittiden, fordi gælden den bliver jo større, i og med at ejerne de hæver pengene ud af virksomheden, eller ligesom hæver pengene fra kassekreditten til privatforbrug. Den sidste, det er bilag 12, som er afskrivninger på biler. Der har vi debiteret i afskrivninger på biler, og vi har krediteret i de akkumulerede afskrivninger på biler. Vi har debiteret heroppe i afskrivninger på biler, fordi det er en omkostningskonto, og der skal debittiden altid forøges, og kredittiden skal formindskes. Ved de akkumulerede afskrivninger på biler, man skal altid registrere det i de akkumulerede, men ellers så den her kontotype, den kaldes for en hjælpekonto. Tak fordi du så med. Vi ses!